Herrens nåde være med jer alle. Jeg laver et hul igennem, sådan at man kan lave en halskæde. Det er, vi laver små perler til halskæderne. Jeg troede, det er man, sådan dem her, som er lavet færdige, som er rigtige figurer. Mm. Den er mere om en, jeg engang laver. Jamen, det har da ikke noget med djævlen at gøre! Du har forsøgt at gøre dig til herre over liv og død i dalen, stedet for at ydmyge dig over for Gud og bede ham hjælpe din svigerdatter. Jeg kom jo rundt, som jeg siger, til alle sognene ind til 300 gange i hele Roskilde Stift. Så om jeg særlig har påvirket Rønnebæk der, det lyder det jo ikke rigtigt i min tale der. Der er så mange, der forsømte kirken jo. Jeg trapper til en hængegrill. Det er selve rammen, jeg er ved at opbygge, hvor lamellerne, som man skal grille på, skal være. Det er et bredt stofstykke. Når man bruger et hul her, så er der ikke ret meget materiale ved siden af. Men hvis man i stedet lokker et hul, så flytter man bare materialerne ud til siden, og linjen bliver egentlig holdt, strukturen, og gør det derved lige så stærkt som før. Det hedder at lokke et hul? Det hedder at lokke et hul, eller dorne. Der er to måder, og det er mere at dorne et hul, det er nok det, der er det stærkeste. Hvorfor har man så gået over til en metode, som virkelig er dårlig? Jamen det er fordi, at jern er blevet billigt, og man kan frose med det. Det var det jo ikke i gamle dage, der var det om at holde på hjerne. Under Christian IV var det rationeret, hvis nok, så vidt jeg er blevet fortalt. Og så er det... I dag kan man bare gå op i dimensionen for at opnå den samme styrke. Men dengang der flyttede man rundt på det for at opnå den styrke for at spare. Som den gamle ørn, som flyver på vilden i. Han ved sig hverken ly eller le, for han skal bygge sin rige. Men ørnen han dykker i fjellet. Var det jo sådan, at efter 3 måneder, så kom der så nogle tropper til, eller op mod København. Der var noget, der håbede, at det var Christians tropper, men det var det ikke. Det var Frederiks. Frederik ville jo gerne indtage København. De belejrede rent faktisk byen. Der sejlede nogle skibe ind, nogle lybske skibe ind, og lukkede havnen, så vi ikke kunne komme ud den vej. Og så var det ellers hans lejetropper foran byen, så vi heller ikke kunne komme ud denne vej. Jeg er Henrik Gøje, jeg er lensmand her på stedet. Året det er 1533, og jeg er samtidig adelsmand, jeg har fået overdraget dette len af Frederik den Første.